prossimo pomeriggio. Plus 25 skyggen og skabt som gelat fra at hoppe ud af hytten og store ambitioner fra at kralde ud af krybben. Fik godt om til at enjoy habits op i gutten og skøft. Aldrig spil, aldrig støttede os. Hvis I fik penge for det, havde I sikkert byttet os. Fordi I var på vej, dem der troede, at vi flyttede os. Og vi lejede leje, mens I troede, de udnyttede os. Ren hjerter i klæden, der er noget, der beskytter os. Bare bønder for dem, mens I lukker bønder op. Vi vil aldrig dømme dem, Gud ved, de dømmer os. Bro, man slap af. Tag det roligt, gør det godt første gang. Du er utrolig, lad være med at sige det to gange. Det bliver alvorligt, lad være med at sige det to gange.